i det cyklisten, han kører over den streg, han skal have holdt bagved, så har han i potentielt faktisk kørt over for rødt. Og det kan jeg så fortælle, at det er der mange, der gør i dag. Det gør han. Hvilket i den sidste ende, det gør den der bilist også. Eller cyklist. Det gør også over for rødt. Jeg ved godt, at det er... At der kommer noget trafik, ret meget trafik fra Bagnerhøj Allé. Men du kan aldrig vide, hvor det kommer bag. Eller rundt om hjørnet. Og der er en statue oppe ved Bagnerhøj Allé, faktisk lige sådan. Og den kan altså godt skjule for nogle... bilister. Det kan give fatale konsekvenser. Så der kom så en bil ud. Nu var de to så kloge at holde tilbage. Og der kører cyklist, kører de over for rødt. En glemmer at dreje, og en har slet ikke lys på. Andre, hvad fanden tænker I på, kære cyklister? I burde vide om nogen, at vejlygterne er tændt ligesom... Jeg skal se, om I kan finde den. Lampen der er tændt. Så skal man have lys på cyklen. I nogle cyklister heller ikke har lys på. Og kører over for rødt. Jeg er meget, meget chokeret. Meget. At man virkelig vil sætte sit liv på spil på den bekostning. Det forstår jeg virkelig ikke. Virkelig ikke. Noget skal jo blive grønt. Det er spændende, om den cykel stopper. Nej. Over for rødt. Mere end de 50 km eller de 40 km i timen. Det gik godt nok stærkt. Nå, jeg vil smutte igen. Kan I have det godt og hygge jer og alt det der? Hej.